Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra en, der hedder Gusse Gusten, der skriver: Spørg Kasper, har du været fucking tyk engang? Jeg har engang været rigtig tyk, så kom jeg jo på, en form for julemærke hjem. Det var ikke sådan helt julemærke hjem på den måde, men I ved, hvor man kommer og fed, og så kommer man tit ud og stadigvæk er fed, men jeg kom så ud og var tynd. Ja, det gik jeg på i et snæs år, et stykke tid. Men ja, jeg har været tyk, og nogen tænker nok, hvordan kan du have været tyk? Og nogle af jer siger sikkert, at du er stadigvæk tyk, men sådan er der jo altid nogle haters, der haters. Jeg håber, at det var svaret på dit spørgsmål, Gusse. Husk, I kan skrive flere spørgsmål hernede og kommentere og stille udfordringer og alt muligt andet. Og så husk, I kan abonnere lige hernede. Men hej!